Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til Smil TV og en ny udgave af programmet Ømmes Hjørne. Vi sidder nu her i Musikhuset sammen med Frank Bam, og mit navn er selvfølgelig Thomas Vem. Og Frank, du er jo både skuespiller og komiker. Hvordan blev du det? Jamen, det startede sgu for mange år siden. Jeg læste dyrlæge engang jo. Det var jeg meget glad for. Men så begyndte jeg altså at spille noget revy samtidig med. Og så blev jeg sgu endnu glad for det. Og der har jeg vel været 23-24. Så har jeg lavet det siden. Lavet stand-up og skrevet film og ting og sager. Det er jo ikke nogen hemmelighed, du har haft et langt samarbejde med Kasper Christensen, men nu er du så på turné med Mick Øgendahl. Hvorfor det? Jamen altså, Kasper er jo god, men man kan også godt køre træt i hinanden, ikke? Og I jo selv hører, hvor dominerende han er. Det er jo svært at få lov til at sige noget. Og der er Mick jo en helt anden støbning. Han er sådan en sød lille fyr, som giver masser af plads. Meget hjertevarm. Du kan vel godt leve af det, du laver, kan du ikke? Jo, det kan jeg godt. Men det kommer an på, hvor mange penge man bruger jo. Man kan bare lade være med at bruge nogle penge, så kan man leve af det hele. Ja. Men jeg tænker på, har du nogensinde prøvet at optræde for handicap? Ja, altså der er jo tit folk i kørestol, for eksempel, i salen. Så det har jeg da gjort mange gange. Men jeg har aldrig optrådt kun for handicappet. Det har jeg ikke. Hvad tror du så vil være den største forskel på optræde for handicappede, så kan det normalt? Jeg ved sgu ikke, om der er den store forskel. Jo, jeg vil sige, hvis man optrådte for 100 mennesker, der alle sad i kørestol, så er det jo underligt at ikke at lave nogle jokes på det, at kunne gå kontra ikke gå. Men jeg har faktisk ingen idé om det. Jeg ved, at en af mine kollegaer, Jakob Tinglef, han optrådte for en større gruppe blinde mennesker på et tidspunkt. Ja. Det synes jeg var ret spændende. Det var han også selv meget glad for. Det var da også en meget speciel ting, fordi at mange af hans jokes jo ligesom så skulle handle om det. Hvad laver du så i din fritid, hvis du har en fritid? Jeg har masser af fritid. Ja, nu har jeg nogle børn, ikke? Dem bruger jeg ikke meget tid på. Og så er det simpelthen sket det, at jeg for første gang i 20 år begyndte at spille PlayStation, sådan for alvor. Jeg spiller Red Dead Redemption, sådan et western-spil, hvor jeg rider rundt og skyder kaniner. Og det har jeg gjort 2 måneder nu. Og det er faktisk, der går faktisk rigtig meget af min tid med det. Også så meget, at min kone er blevet sur og sådan noget. Din kone, det er ikke Mia Lyne, som det er i filmen, vel? Nej, det er det ikke. Altså, hvis jeg kunne have 2 koner, så ville jeg også gerne være gift med Mia. Altså, men det er jo desværre, er der jo ikke så højt til loftet her i Danmark. Man kan få lov til at have 4 koner. Her til sidst. Hvis du kunne få dit største ønske i verden opfyldt, Frank, hvad vil du så ønske dig? Det er da at sidde her sammen med dig, Thomas. Det er i hvert fald været et godt øjeblik. Jeg vil give han chokolade. Jo. En helt tossende chokolade. Ja, det er jeg rigtig glad for. Det var faktisk nok mit næste største ønske, der lige i opfyldelse der. Det var at få sådan en dejlig chokolade. Og så fede frem med Thomas. Og med det vil jeg bare sige tusind tak, fordi du har tid og lyst til at lige stille op. Også lidt. Det var hyggeligt. Tak for. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.